ramte ham, der gjorde han, ikke? Jo, det tror jeg. Jeg synes, jeg gør kugleslag. Jo, ja. Yep. Godt skud. Oj, der gik den. Du var den i hvert fald. Hey! Jesper! Åh, oh, Jesper. Hvad så? Hvordan gik det? Det gik som det skulle. Vi fik en halv chance på en caribou, der står ude på 430 meter. Og første skud, det var lige under. Lige et par klik op på det ballistiske tårn. Og i anden skud, så var der træf. Den begyndte at gå en lille smule. Jeg kunne se, den var ramt. Så bare lige for at være sikker, så fulgte jeg op med skud nummer to. Og i processen der kom jeg jo heller ikke helt usåret fra det selv. Så det er prisen for at gå på jagt, går jeg ud fra. Lad os gå hen og se, hvad det er, vi har fået skudt. Jeg tror, det er en god vinter caribou. Hey, that's one of the other ones. Lykke med den, makker. Tak. Thank you.
ham og støtte. Ja, hit. Weit mein Teil, Gaumann. Weit mein Teil. Weit mein Teil. We had a long day today. Altså den, er du klar? Nugget en caribou. Nugget en caribou. Der er set en flok caribou lige herover med de første seng, man kan se forrest i billedet. Det er en større flok, både med hanner og hunder og kalve. Så derfor tager vi to rifler med. Vores tyske kammerater er lige ved at gå sig klar. Så gør vi et forsøg på at komme derover. Det er godt, at din støvler ikke knirker, Daniel. Marker. Har du skudt Rudolf? Det har jeg skudt. Kæft, den er flot sådan en, hva'? Helt vildt. Men de er fandme svære at spotte nu her, når de har den der farve op imod sneen. Ja, det er helt vildt. Helt vildt, mand. De smutter altså også bare, når de hører eller ser noget. Det skal jeg da komme i tanke om. Det var en lang dag. I var afsted på de første der over halvanden time. Og så pludselig opstår der en skudchance på de her to. Flot dyr, Daniel. Ja. Tillykke igen. Ja, tak skal du have. Godt skud. Det var fandme et langt skud. 270 meter. Det skulle godt klare i de her forhold.